Skal vi give dem en ordentlig hånd, når kørerne kommer her? Giv dem en ordentlig hånd. Man kan jo tydeligt se, at der er en stor glæde ved at komme ud. Der er vel ingen tvivl om, at køer, de har brug for. Ja, der er dog lidt tvivl om retningen nu hernede i startfeltet. Men det ser ud til, at de alligevel beslutter sig for, at de ikke vil tilbage i stallen. Det er vi glade for hernede. Ja. Der bliver sagt, at normalt er de jo vant til at komme lige ud på marken, men i år så er vi nødt til at lave en 300 meter lang løbegang, fordi de skal ned på en ny mark i år, og det er derfor, de måske kan være lidt forvirret over, at de skal løbe så langt, før der kommer noget. Ja. Det er faktisk nødt til at være meget mere fyldt. Der er godt nok mange.